Det går godt i Frederikshavn. Det er vi både glade og stolte over. Det betyder også, at det går godt med boligsalget, og lige nu mangler vi boliger til salg. Så går du i salgstanker, så kontakt os for en gratis og uforpligtende salgsvurdering. Sætter du til salg her i oktober måned, så modtager du et Frederik-gavekort på 1.000 kr. Så kontakt os allerede i dag 98 42 67 00.